Nå, jamen, moin, Facebook, så at sige, YouTube, whatever. 10 minutter over, hvad? 2. Hvad den 11. juni, lørdag 2022, bla bla bla. Jeg tænkte, måske hvis jeg rent faktisk viser mit ansigt i en video, så kunne det være risiko for, at jeg ikke blev kaldt doven og ting og sager der, når jeg fremviser, hvor meget mit hjem ruder. Det synes jeg faktisk ikke var skide skægt at blive udsat for det, men whatever. Nu tænker jeg så også lige, jeg vil lige starte ud med også at vise, hvordan min have og så at sige standen af den huset, whatever, er. Det her nedløbsrør har jo været gået i stykker, siden jeg flyttede ind, så at sige. Og derud det er det rent faktisk, det er også teater, der er gået i stykker. Og vedskib i høj godt, det gør de da. Og ja, sker der egentlig taget noget ved det? Nej. Og det her, det har jo været gået i stykker lige siden. Ja, det kan jeg sgu ikke lige huske. Det går et stykke tid. Så det undrer mig egentlig, at der ikke er sket mere, så at sige, ved det. I forhold til, at der ikke er blevet revet et eller andet tagplader eller et eller andet af der. Det er jo bare noget gammel lort, det er sådan en plade, der er der jo. Og de der søm deroppe, det kan man nok godt se, tænker jeg, de er jo også... Ja, jeg ved faktisk ikke, hvordan fanden det løste dem at komme op, så at sige, at det er træværk der, men whatever. Og jeg har sådan set tilbudt ligesom at hjælpe til. De skal sådan set bare lige komme med noget planlægning og ting og sager der, nogle materialer og sådan nogle ting og sager der. Fordi det der med at planlægge og ting og sager, det er sgu ikke lige frem en autistes superstærk side. Men i og med, at jeg har ADHD, så har jeg sgu masser af energi til ligesom at komme i gang, så at sige. Og her der er så en trappe, som en støttekontaktperson har lovet mig, nok skulle blive lavet, når det nu blev varmt, og tænker så, det var så i vinters, så at sige, efteråret, whatever, så det kunne blive tørt, og nu har det så været sommer og sådan nogle ting, og så er det stået tid og sådan noget der. Men sker der noget? Nej, det gør det sgu ikke. Hvad vil jeg så vise her? Jo, der er der sammen lige noget eternit-plade der, som så er gået i stykker, og det har det været i lang tid, og man kan også se, at der jo er anderledes farver, så at sige, herhen af, og det er jo mere fordi, at vandet kan jo pisse ned og sætte sig på de her lægter, eller hvad helvede det hedder, så at kommunen er pisse ligeglad med deres bygninger og ting, og så er her i Frederikssund Kommune, det er det. Det er ikke et mysterium for mig, så at sige, eller nogen noget ukendt noget. Så fordi der holder en medarbejders private bil i baggrunden, så er jeg lige nødt til at sætte en finger for, så at sige, frontkamera. Men her, der kan man se, der er som også skade der på taget, så at sige. Det er bare et vindskid, og der er der nogen plads. Og de her sådan, vinduer, så at sige, de har jo rent faktisk også, de er sådan set bestilt. Men de er bare lige blevet sat i, og de var bestilt før jeg flyttede ind, og jeg flyttede ind med... 1. december 2020, så det var meget dårligt klaret. Og hele den der derovre, den er også i rimelig dårlig stand. Og det er ikke bare sådan noget, der lige sker på et år, jo. Og hvad er så det der, man har set der? Det der gammel rød mad, som jeg ikke lige... Og alt muligt andet, som jeg ikke har overskud til at sortere, fordi... Jamen, jeg ikke får noget hjælp og støtte, fordi jeg kan jo alt selv, eller hvad fanden der foregår. Det er i hvert fald også, hvad Skibby Høj mener. Jeg mener også, at det er fordi, at man gerne presse mod herfra. Fordi jeg har en, efter min mening, opfattelse, at man beviser mod. Skibby Høj er ledet sådan ting, jeg sagde der. Så kunne jeg så sætte mig ned, hvis jeg har lyst til at slappe af lige på den her dejlige terrasse. Fordi, nej, det kan jeg ikke. Eller haven, altså. Det er typisk med en autist, en der tager at have gang i en helvedes masse projekter, men ikke have overskud eller hvad skal man sige, overblikket til at færdiggøre tingene. Og her det er det jo som et soveværelse, og hvad er det der? Står der er lige sådan noget havgryn der er sådan der kommet mug på, og tænker sig, ja, jamen, hvorfor flytter jeg det? Jamen, jeg kan bare ikke. Det er der mange grunde til, men en af grundene er sådan set, hvorfor? Fordi jeg bliver behandlet som et dyr alligevel, altså så efter min mening og opfattelse.
altså, hvorfor skulle jeg? Og så, altså her, det her, det der også, blev også vist i den sidste video, så at sige. Det her, det ved Skib i Højgård, og det ved min hjemkommune også godt, det her. Og det er nok, hvor lækkert, ja. Men kunne jeg godt rengøre det? Ja. Kan jeg godt finde det? Ja. Men igen, hvis, altså, der skal jo ligesom også være et arrangement for det, altså, at man har ens mening i noget værd, sådan ting, altså, det. Og det er min mening her på Skib i Høj, bare ikke. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt og meget underligt, fordi som sagt, jeg er autist jo med ADHD. Og ja, hovsa, det var det her, så det her badeværelse-medicinrum, som jeg så ikke har benyttet i 3 måneder, eller nok snart i hvert fald til at komme i bad i. Og ved Skib i Høj, min hjemkommune, godt det så sådan her, ja, det gør de da. Men så hvorfor man så ikke gider at gøre noget ved det, det ved jeg ikke, fordi der står sådan set også i Gribskovs, eller Skib i Højs, fordi det ender de selv formuleret, Skib i Højs kontrakt med min hjemkommune, og min bistue, så at sige, og lapper, at jamen, altså, kan man ikke finde ud af at med omsorg, jamen, så ophører, hvad skal man sige, Skib i Højs krav på betaling. Og det her skulle være noget, der har noget at gøre med støtte og omsorg at gøre og sådan noget der. Det har jeg meget svært ved at se. Og det har jeg ligesom også prøvet sidst til Gribskov Kommune, min hjemkommune, så at sige, rigtig, rigtig mange gange. Prøv at høre, jeg får ikke noget støtte, jeg får ikke noget omsorg, jeg får ikke noget skid. I kan jo kræve en helvedes masse penge tilbage. Og de her 3-400 kroner i døgnet, så at sige, det går bare ikke er meget sådan lige her nu, men gang, hvis man lige ganger det op. Med hvad hedder det, 30 dage, så at sige, så bliver det lige pludselig omkring de her 60.000. Og hvis man så også lige tager gang af det op med de her, hvad nu påstår, ligesom er sket over de her, i hvert fald sidste 8-10 måneder, så bliver det lige pludselig en masse penge. Så hvorfor de her, den her forvaltning, så at sige, i Gribskov, der ikke gider lige at have nogle penge hjem, altså, det forstår jeg så ikke. Og det her, det er jo så min entré. Altså, så alt i alt, ja, og som sagt, jeg gider sådan set ikke nævne nogen navn, men jeg vil i hvert fald sætte pris på, hvis jeg ikke bliver kadoven og alt muligt, uden man egentlig så kender mig. Det synes jeg faktisk ikke er særlig pænt, særligt ikke i en gruppe, som nu nok kæmper for ligesom at udsatte mennesker og så videre bliver hørt, så synes jeg faktisk ikke, det hører hjemme og fise rundt og kalde hinanden for dommen og sådan noget der. Men ja, som sagt, jeg tænkte lige, at jeg ville lave en all 363, har ikke fået med mig det sidste stykke tid, som sagt. En all-around video, hvor det nu ser ud, så at sige, her på Sola 5B i Skiby i Frederikssund Kommune. Og ja, jeg siger bevidst med noget ret, fordi så kan man sgu selv komme og kigge, hvis det er fint nok. Selvfølgelig skal man ikke bare lige vade rundt i min have, man må godt lige tage bank på, hvis det er der eller andet. Det siger sig selv. Og så også lige her, vi synes jo også lige, at jeg vil sætte mit ansigt på, så at sige. Fordi så håber jeg da, at man nu husker, som det er bare en ting, man nu gør, når man med de her sociale medier, det har været frem en masse gange. Man glemmer sgu, der mennesker bag. Og inden jeg kommer i gang med en af mine 43 år lange ADHD-taler, jamen så, ja, så var det vel bare det. Og igen, altså, hvordan kan en kommune betale en anden kommune for, at en udsat borger lever sådan her? Ærligt talt.